Bennys bukser brændte. Børge råbte åh. Børge havde nemlig Bennys bukser på. Citroner er sure og gule. Cigarer er fulde af røg. Charlotte er cyklet til Thule med 2 kasser øl og et løg. Så hun har nok tabt sig en smule. Bennys søn har kun en barber. Til gengæld så klipper han alt, hvad han ser. Han klipper sin fætter, sin hund og sit får. Han klipper billetter, når færgerne går. Han klipper sin plæne, sit hæk og sit hegn. Men selv er han skaldet som Roskildevejen.